Hej alle sammen og velkommen til Iskold Gaming, og i dag der skal vi spille Rocket League. Håber I nyder videoen. Men inden videoen lige starter, så er mig som der editor nok lige nu, vil vise jer hvad planen for videoen egentlig nu faktisk er. Så det viser jeg lige nu. Okay, planen er, vi prøver at vinde 5 gange i streg. Men hvis vi ikke kan vinde 5 gange i streg, og vi så taber ind imellem, så slutter vi videoen. Nå, videre med videoen. Okay, så planen er faktisk, at vi skal spille games, indtil vi får en winstreak på mindst 5. Fordi jeg har spillet Rocket League i over 1500 timer. Men min ven Charlie, som der spiller i mit lobby lige nu, han har ikke spillet Rocket League særlig meget. Så planen er, at vi skal prøve at få en winstreak på mindst 5. Og hvis vi kan få det, så please drop et like, eller måske subscribe. Det vil hjælpe os sindssygt meget med den her kanal her. Og håber I nyder videoen. Let's go. Okay, første game starter nu. Vi spiller Heatseeker, fordi det er hvad Charlie, eller Michelle. Ja. Han hedder Charlie, så det er hvad vi kalder ham. Det er hvad han lige er bedst til, så. Vi fik næsten det første mål. Kom nu. Så hvis I er ny til Rocket League, så Heatseeker, Heatseeker det går sådan set ud på, at bolden går frem og tilbage hele tiden. Og du skal sådan set bare prøve at ramme den. Jeg ved ikke. Vi spiller på Mid-East servers lige nu. Nå. Det er ikke helt meningen. Jeg ved ikke, hvorfor vi gør det. Men det går sådan set bare ud på, at du skal ramme bolden, og så går den frem og tilbage mod målene, indtil en scorer. Man spiller mindst i 5 minutter, og i Heatseeker, der spiller man til 7. I andre game modes, der kan man spille til så meget, som man vil. Men i Heatseeker... let's go, jeg scorede! Kom nu lidt. Iskold. Kom nu. Iskold. Så... Nu hvor jeg lige har forstået, hvad Heatseeker nu egentlig lige gået på, så ved I det. Men ja. Jeg ved ikke. Charlie, ved du hvorfor vi spiller på Mid-East servers? Er det fandme ikke mig? Der skulle jeg næsten. Kom nu Charlie. Kom nu lidt godt der. Hvis jeg er lidt hyped over, hvis Charlie han gør noget, så er det fordi han har sådan været 90 timer på spillet mindre måske. Det snakker vi ikke om. Jeg har spillet i lidt mange år. Og Crazy Redirect. Hvis vi lægger det her game her næste game, så skal vi nok lægge lidt mindre. Håber jeg det mindste, hvis vi lige kan huske at skifte til Europe servers. Det er min skyld det der. Det der, det så I ikke, gutter. Ej, det skete ikke noget. Ej, det der det er min skyld. Nu nokker jeg lige ind. Nå ja, og der er lige kommet en ny sæson i Rocket League, så hvis I ikke har husket det endnu, så husk lige at supporte et team. Mig og Charlie, vi supporter for det meste Saudi-Arabien, fordi, ja, hvorfor ikke? Jeg lægger lige der, jeg ved ikke. Det ser ud til, at de spiller mod, de har også valgt en forkert server at spille på, fordi de lægger også rimelig meget, ellers er det bare os, der ser det. De har sgu også høje penge. Vinde det her første game her, fordi det vil være rimelig nice. Ja, det er fedt det der. Vi får i hvert fald ikke en 5 fucking win streak, når vi har fucking CEO of Evil Rocket League on the team. Ja, hvis I ikke lige ved, hvad CEO of Evil Rocket League det betyder sådan set bare, at Rocket League... Jeg kom til at installere den for gang. Ja, at Rocket League det er sådan set bare sådan lidt imod os. Så. Jeg kom til at installere den forkerte Rocket League. Ja, det er der ikke noget at gøre imod lige nu. Men, hvordan kom den der igen? Det ved jeg ikke. Rocket League, det er et meget, meget forskelligt spil. Nogle gange så har du en god dag, nogle gange så har du ikke. Og så nogle gange så er det bare sjovt. Og det er det, vi prøver at have lige nu. Iskold kommentar. Den kan jeg ikke tage, den der. Okay, 2-2 lige nu. Der står der omkring halvdelen af spillet tilbage lige nu, og jeg lægger lidt lige nu. Jeg ved ikke helt hvorfor. Lægger lidt. Det gør ikke noget. Okay, nu skal I se mit iskold strategy her, jeg gør. Ja, okay. Ja. Det virker så ikke. Jeg tror lige det. Ja, lige præcis sådan der, I så ikke noget. Det er sådan noget, der I skal få derhjemme. Han missede bare. No problems. Seriøst, han er lidt mærkelig, ham der. Han prøver bare sådan lidt at ramme os lige nu, sådan at vi ikke kan nå bolden. Det er jeg ikke særlig glad for. Og især ikke, når man lægger så meget her, fordi vi spiller på sådan nogle servers her.
Charlie, kan du egentlig ikke bare prøve at over og dræbe ham der står nede i målet ved dem? Fordi så er der sådan lidt... Nej, det er ikke iskoldt. Altid iskoldt. Igen. Okay. Ja, okay. Ja, det så man ikke. Derude, hvis det er, I skal vinde i det her heat-tiger her, så vil jeg anbefale, at I har mindst en af jeres holdkammerater, som der går op og prøver at bombe, eller bare gøre et eller andet mod dem. Ui! Iskold mål. Ja. Fordi det gør sådan set bare, at hvis der er en tilbage, som er rimelig god spiller som mig, gør, at I kan gå op og så være sådan set et gratis mål, hvis der kun er en tilbage. Fordi hvis han er ude af banen, og du lige har ramt bolden, ja, så går den bare ind i deres mål, lige meget hvor mindre du skyder den ud. Det er jo så. Let's go. Kom nu, Delmar. Kun 3 mål tilbage, så vinder vi. Og der er gået omkring et halvandet minut til, at kampen er færdig. Jeg sagde lidt forkert der, men det gør ikke noget. Den tror jeg ikke, jeg har. Jeg lægger lidt. Ja. Issues, det er jo... Ja, det kan jeg godt se. Ja, det der fungerer. Gør ikke noget. Vi fører stadig med 1. Og, Charlie, du har 124 point. Så skyder man sådan der til dem. Så skyder de den lavt, og så skyder man den sådan der. Og den er i hvert fald igen den der. Oh my god, jeg hakker virkelig meget lige nu. Ikke. Virkelig dårlig service. Kom nu lidt. Charlie scorede. Let's go. Prøv at se det der mål der. Det er fandme flot. Ja. Kalkelettet. ja. Kalkelettet. Hele dagen lang. Den går også lidt højt op. Jeg ved ikke, om jeg har den der. Den er ikke en ordentlig. Jeg tror lige. Jeg har den der, Charlie. Rolig. Iskoldt. Charlie, det er ikke tysk, det her, vel? Jo, altså. Jeg er ikke helt sikker på, at man gider se med. Gider at lære noget tysk af os. Altså. Okay. Men hvad fucking Evil Rocket League, bro. Oh my god. Som I nok kan se, så er heat-seeker sådan noget, som man kan øve sig virkelig meget med at gå op i luften og flyve. Vi mangler kun okay, måske. Så vinder vi. Måske bliver den der win streak faktisk ikke engang så svær. Nej, det kan godt være, at den her video, den kun var sådan 10 minutter eller sådan noget, hvis det er, vi bare bliver ved med at vinde. En win streak for 5. Jeg ved ikke, om det er det sværeste nogensinde. Det er i hvert fald et godt sted at starte ud henne. Det er, at man ikke lige spiller så meget, som en af mine... Som Charlie ikke helt så meget at gøre. Fellow American. Jeg tror lige vandt. Jeg tror lige vi vandt. Ja, den har jeg, den der bare rolig. Så går den opad. Prøv nogle gange bare sådan at skyde den opad. Det hjælper meget, fordi hvis de bare skyder den ned på jorden, det siger du ikke. Hvis de ikke engang gør noget. Så kan de bare køre mig på den. Der vandt vi. Prøv at se der. Et win for de iskolde gamers. Jeg skal... Han lige gider skip. Iskold. Så skriver Charlie iskold. Sådan der. Vigtig kommentar. Så Charlie, så skal du lige huske at skifte servers, hvis du kan vinde, og jeg ikke spiller. Hold da magle. Hold da magle. Ja, det er igen i settings. Lige se der mine pings. Nej, du går ind i... tror jeg ikke. Det er ikke ind i settings. Det er bare, når du klikker play, og så competitive der, og så står der sådan regions oppe i toppen. Nå, ja. Ja, så vælger du bare i Europa. Jeg har den på recommended, men okay. Ja, det ved jeg ikke hvorfor. Så hvis står der Middle East nogle af stederne? At den men den har jeg ikke på. Nej, okay. Så bare tage den af, og så bare tage et game på. Ja. Hold da meget, vi kigger lige det der game mode. Ja. 3 game. Ja. Okay, game 2. Nu spiller vi rent faktisk på vores rigtige servers. Bliver det nok lidt sværere og både nemmere, fordi at dem i Europa, de er faktisk rimelig gode til spillet. Jeg siger det ikke. Så, jeg tror, jeg har den der bare roligt. Så, ikke engang tæt på. Ikke engang tæt på. Den er igen den der. Nej, det er mit close.
Øj, og han står bare og kører. Lækker stadig lidt. Og ikke helt nu. Hvor snakker du om, du er på 44 penge? Kom nu lidt, mand. Kom nu lidt, mand. Holy moly. Prøv lige at se der iskoldt mål, mand. Ja, iskoldt mål af Charlie. Ui, så har de lige sådan en strategi, der de gerne lige vil bruge. Det får de bare ikke lov til. Ui. Ui. Mig og Charlie har sådan en ting med, at vi skal altid sige ui til slutningen af nærmest alting, vi siger. Så hvis man siger et eller andet sådan virkelig iskoldt, så skal man altid sige ui til slutningen af det. Okay? Åh, nej. Okay, det er fint. Helt fint. Ja, prøv at se det der, ikke også? Iskoldt mål. Sindssygt nok. Okay, nice. Okay, den har jeg, den der. Så forventer jeg ikke, at du har. Ja, det forventer jeg. Næsten. Ja. Øj, vent. Ui, No. redirect. Ej, den scorer jeg ikke. Hvis den havde gået op, så tror jeg måske ikke, at den kunne have været. Åh, der kom du. Ja, det gør jeg. Hold. De kan godt lide loftet, tror jeg. Ja. Jamen, hvad... Hvad fanden? Ja, den igen. Går den der ind? Ja. Let's Altid. go. Jeg tror sgu, vi vinder den her. Ja, det tror jeg faktisk også. Nu står der 3-0 til os. Som jeg sagde, Europa-servers er svære. Åbenbart ikke, fordi... nu begynder han at gøre sådan noget der. Det kan jeg ikke virkelig. Det kan jeg ikke lide. Og på det der, så skal man lige over ham. Ja. Fordi det de gør, de prøver bare sådan at dræbe ens. Og hvis I ikke vidste, hvis man kører, så der kommer sådan noget bag en hjul, så... Jeg har den næsten. Og prøv at se der. Hvis man kører, så der kommer noget bag en hjul, sådan noget, det hedder Supersonic, så kører man så hurtigt, hvis man kører ind i en bil, imens man har det, så dør man, og så kommer man tilbage efter 3 sekunder. Så ja, det er det han... Du kan lave straten igen. Det tror jeg ikke er en god idé. Det var så meningen, du skulle ramme den, ikke? Ja, jeg er død. Ja, godt det der. Ja, jeg ved, du gør. Jeg døde næsten lige der ham. Han er virkelig irriterende lige nu, ham der. Det var lige før. Lige før han får. Mhm. Så går man bare sådan der. Så er det væk. Min kat går ind for skærmen på mig. Jeg kan ikke se noget. Nu kan jeg godt lige lade være med det der. Det kan jeg faktisk ikke lide. Der er virkelig mange, der lige ringer til mig lige nu. Kan jeg faktisk ikke lide. Hvor skal han? Charlie, du må faktisk gerne skyde den på on target også. Jeg prøver for helvede. What? Hvordan går den bare ind? Nå. Det var så også på grund af min kat gik ind for skærmen på mig, ikke også? Okay, nu laver vi straten, okay, og nu skyder du den. Ja. Jamen, bum. Charlie, kan du ikke også godt gå op og dræbe ham? Oh my days. Må du bare gøre det. Ikke også? Hvis han ikke kan nå... Men han flyver hele tiden. Jeg kan jo ikke ramme ham. Så skyder jeg lavt. Det skal nok gå. Jeg ved ikke, hvad ham der er med ved mig, han laver. Ja! Kom nu lidt. Foran med 2. Og kun 1,5 minut tilbage. Okay. Jeg tror også, vi har det her win her. Så har vi vundet 2 i streg, hvis jeg nu ikke lige... Ui! Så I lige det der? Han prøvede bare lige at dræbe mig, og det må han faktisk ikke. Hey, hallo, jeg er død. Nå, ja, okay. Fordi jeg er tilbage igen. Prøv at se der. Boom. Oh my. Kom nu lidt. Jeg får ham til at flyve til munden om der.
Jamen, så kommer jeg da bare tilbage. Nej, oh my. Ja, det er jo sådan noget, der er lidt irriterende, fordi han går hele tiden efter mig. Og jeg er nødt til hele tiden at jump, når jeg lander på jorden, fordi ellers så dræber han mig bare hele tiden. Ja. Han går kun efter at dræbe mig. Ja, okay. Han går... Prøv at se det der, mand! Altså... Prøv at se. Oh my god. Okay, ja, jeg ved ikke lige, hvor han skal hen. Kom nu, altså, kan jeg ikke bare lige score? Må jeg ikke score nu, eller hvad? Jeg ved ikke, den går nok bare enden. Ja. Oh my god. Jeg bomber ham ellers. Ham, mand. Hvis vi kan nå at score nu, så tror jeg måske også, vi vinder det her. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg lige har fucket op. Og så bare backflipper der. Det var ikke helt så klogt. Altså, jeg ved ikke, om jeg vil have noget af det alligevel. Så skyder man den bare højt og prøver at lade være med at dø ham, fordi han går bare op. Ja, det sagde jeg. Det var lige før han fik mig. Uha. Kan han ikke lige smutte? Ja, godt tak. Jeg bomber. Ja. Hvordan misser jeg dig? Kom nu. Hjernebom. Kom nu. Nu går den lige ind i os. Hvis den har gået ind. Det havde været... Okay, jeg skal nok lave ordentligt skud. Ja. Du stoppede ham. Kom nu, kan den ikke bare lige gå ind? Jeg kan ikke lide ham der, han bliver ved med at køre mod mig. Så skyder jeg den bare sådan der, så nemt til ham. Kom nu. Jamen, gå. Bro, han booster ikke engang, han kører bare. Kom nu. Okay, jamen han sådan kører for at irritere mig. Det var ellers tæt. Han kører bare rundt. Det er sådan en kat efter musen, det også. Kom nu. Gå nu ind, mand. Jeg gider ikke at stå i sådan en overtime i... Kom så, jeg bomber ham 2 gange nu, mand. Ja, jeg ved det godt. Men de bliver ved med at sådan redde dem. Kan jeg faktisk ikke lide. Han er sådan bange for... Jeg ved ikke, han er sådan lidt bange for at komme op. For sådan prøve at gå om efter mig. Kom nu. Kom nu. Altså, what? Jeg kan ikke, når han flipper en flyver, altså. Kom nu. Men what? No way. Oh my god. Flip. Det er virkelig ærgerligt. Nå, tilbage til Game 1, I guess. Nej, det betyder så, at vi skal slutte videoen her. Jeg håber virkelig, at I har nydt videoen. Den var ikke så lang in the future. Ja, så kommer vi til at lave længere videoer, og nok også lidt bedre videoer. Men for nu, så bliver det nok det. Iskold Gamers out. Peace!